var med. Push. Stør. As. Push. Slip. Lord. Stør. As. Stør. As. Stør. Push. Stør. Jacker. Fiksmanden. Ja, til ham. Fint. Boot. Det var mega fint. Fiksmanden. Det gør han ikke. Boot. Ja, det var fint. Okay, vent til at gå væk. Fint. Hånd. Plads. Fri. Det var godt. Kommer du? Flot. Fader. Boot. Der. Kom nu. Kom nu. Hanne. Vent. Boot. Fri. Det var mega fint. Fri til bolden. Det var flot. Det gør han ikke. Det gør han ikke. Det gør han ikke. Han vil bare gøre. Push, stør, assi, push, stør, assi, push, stør, as, stør, as, push, stør, fritter. Ja! Fint! Aus, push, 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 raider, stør, push, fri. Ja, det var flot. Wow, du er god til det. Super. Okay, du er så god til det. Kan du skride? Vi er gode venner. Slip. Det var godt. Slip. Ja, du er så fin. Slip. Dæk. Det var mega godt. Slip. Ja. Det var mega fint. Var du god til det? Jeg føler, at han bare, vil banke mig. Og du føler det samme. Det gør jeg ikke. Slip. Hvor er du god nu? Kan du se? Kan du se?